Haasiuasi. Qagami. Uploadsernis aqalman. Videokem sananis Unittooraluarama. Kisia uteqqippua. Hannaun inivissaqammatsa. Taayullilersun naqqassaat. Naqqassarnara qami. Kisia uteqqippua. Masak annara aaleria ullumak ilagsissaakku. Klausen. Så ligner det, at der er en lille mand, der er gået på sneen. Kan du se det? De ligner fødder. Og så kommer man langt ind til. Sådan der, og så. Kan du se det? Det ligner, at der er nogen, der er gået på den her. Ja. Masyakinan kalpatin kalparuyot lu. Siyanik sina riyagadawasku. Hey, again. Hvor skal vi hen? Og købe noget. Hvad skal vi købe? Blå vand? Ja. Der kommer is eller sne ovenpå. Masyakinan rematusintim. Du krosser sne, altså. Ja. Du skal ikke krosse sne. Jeg skal ikke krydse sne? Nej, heller ikke mig. Okay. Du tager på sne. Ja. Masyakinan rematusintim bisinaddersu. Du tager på sne. Ja. Blå vand, dermed der er så bare Powerade. Hvad siger du? Kom herover til mig. Okay. Nu er der ikke meget sne. Nu kan jeg gå videre. Nu kom der sne derovre. Give me some time. I'm living in twilight. Telephone line. Give me some time. Hvad siger du? Gå langsomt over til hegnet. Siger du, hvem der kom først over til hegnet? Ja. Helt derovre. Vi skal gå langsomt. Jeg tror, jeg gør. Nej, vi skal. Skal vi gå langsomt? Ja. Nå. Skal vi så løbe om kap, eller hvad? Nej, vi skal hoppe ovenpå. Ikke på sneen. Okay. Ikke på det her. Der er mange, der skal følge derovre. Ja. Para qanginam masak føteksim alkarat. Nonna kasi. Den der hej. Ninjago. Ja. Se hvad hej. Men vil du hellere have den her? Ja. Nej. Juhu. Jeg har fundet blå vand. Vi vidste ikke, det var her. Kan du nå det? Nej. Kan du så få det så? Du skal prøve. Skal jeg prøve? Og nu er det. Ja. Blå vand. Min yndling. Betal med kontant.
kontanter eller vælg betalingsform. Betal med kontanter eller tryk på betal med kort. Husk dine byttepenge. Masakkinun qalmana mormorim naqartilersu. Vi skal over til mormor og spise. Den Filippinam hun skal holde jul der begynder naqartilersu, inden hun tager afsted. Tallimangormani qalmana arnera tallimaligami ulluk irigiuara ta ananamnukarpunnuk ta unnuk qalmana hollaqatik ausluning festirat sur timiga qaserpeleqa amalunim trallalaarnum tamana srperim pistilingayavikkalu tauqallin tas akhiran ilinnu taparfiissavaatin illaparfiissavaatin ta Kristal, Noen. Det er træt, vi skal. Hvor mange gave har du fået? Så. Oj. Den flyver. Hej. But open them first in a gun. Ready? Ready? Hvad er det? What was it? Oj. Yeah, ready Wow. to? Papa is ready to? Football. Fodbold. Hej. Yeah. Sana tu kan drip god. Ja. Yeah, see. Baik tak main. See, there, see, lidt større. Så næste gang køber til dig bindskinner. Og så åbner mere. Ståler. Dumating lang yung bata na yan. Nawala na ako. Wow. Ej. Det bliver så flot, Lisbeth. Så skal du tage den på. Ja. Og så fodboldstøvler. Nej. Wow. Hvad er det? Det er bokser. Ej. Hun er der bokser til den der. Wow, det bliver så flot, Lisbeth. Det er skjorter. Ej. Man må godt pakke gaver, hva'? Det er det, man åbner her. Det hjælper dig. Det er lidt klistermave. Sådan. Det er det. Ej, undskyld, lidt trøj. Wow. Der er flot trøj. Så du har det hele sæt, ikke? Ej. Hvor er det? Er du glad for den, baby? Ja. Der er det rare. Hvad siger du, Lisbeth? Er ikke det? Det kan jeg godt. Das Anna qamappa momo pili angerlapa pililu tas ullumnuanna seqagu nalingira oqalip ullumik oqalippallana una video tikkivallaangira imma anna qammana sammerusunnerik fulmerpallanga ullumik isa qon un vilak sinnaarsinnaassi tullien
Der kniv.